Hej så YouTube. Godt stå her. I dag vil jeg spille lidt mere Diablo. Sidste episode den gik lidt i spas, men nu er jeg nået så langt her. Så hvis I gerne godt kan lide hvad jeg laver, så skriv det venligst ned i chatten. Men hvis I ikke kan lide hvad jeg laver, så skriv det også ned i chatten, men helst ikke for irriterende. Ja, sådan noget. Men hvis I godt kan lide hvad jeg laver, så hvis I skal skrive, hvis jeg skal være for eksempel barbar, hvis det skal være, så skal I skrive det helst gerne. Men hvis I ikke synes jeg skal være andet end det her magimær, så skal I også skrive det, hvis jeg skal fortsætte sådan her. Men hvis I ikke kan lide hvad jeg laver, så skal I skrive det ned. Tak. Ja. Så er vi så nået så langt. Så lad os få hende. Det kan godt være, at jeg er lidt dårlig, men